dag igen, og velkommen til Mokko TV. Jeg er simpelthen ude at gå, og det kan være, at jeg kan få lov til at filme 2 minutter, uden der kommer nogen i dag. Det var meningen, jeg ville lede til Furesøen her. Men det blæser rigtig meget. Den her skærm er meget elendigt, så jeg kan ikke sådan rigtig se noget på skærmen her. Yes, jeg tror vi har Frederiksdal Fribad hernede. Og vi har Furesøen. Men det blæser rimelig meget. Det var ikke meningen, at jeg skulle monster langt væk. Der var bare solen tittet frem. Det var dejligt vejr, så jeg tænkte på, at jeg har optaget en masse video i dag, så... Yes, men jeg vil da lige lave en lille videobevis på, simpelthen jeg har været ude i dag. Jeg er ikke humør til noget specielt, det er jeg ikke. Jeg ligger også i Netflix, den der Riverdale. Jeg mangler... Der er 12 afsnit, der er på afsnit 12, 10. Der er 22 afsnit på sæson 2. Jeg har simpelthen tænkt mig at gå hjem og se den færdig. Yes, men nu har jeg været ude her. Yes, jeg skal ikke noget her, jeg skal bare ud. Og jeg har boet her over 6 år nu, jeg er træt af at bo her, jeg kan godt se noget andet noget. Men ligesom der er nu her, så jeg kommer ikke rigtig væk herfra, og det bliver svært at komme væk. Også fordi jeg har stadig meget gæld til næste 2 år, jeg skal betale 5.000. Det bliver svært at flytte. Det kunne andet, så kommer jeg måske, hvis jeg... hvis jeg har et helt år, jeg kan undgå at bruge min kassekredit, så har jeg måske lige pludselig 15.000 på min kassekredit. Og jeg betaler jo 2.000 ind. Men det gør jeg jo ikke hele tiden. Jeg betaler et vist procent, det jeg betaler ikke. Jeg betaler 5% af saldoen. Nå, men jeg er ude i det dejlige vejr her. Det var ikke for at tale om alle mine penge igen, alt muligt mærkeligt. Jeg har simpelthen været ude for her, og jeg har simpelthen bare været hjemme igen her. Yes, kort